I Danmark er vi glade for førstepladser, især når det bliver bemærket internationalt. Men vi har en førsteplads, der ikke er noget at prale af. Dansk er nemlig det sprog i verden med flest ord med kønsbias. Og det gennemsyrer vores sprog mere, end vi måske lige er opmærksom på. Er det et problem? Eller er det bare noget woke pjat fra de fine salonger? Vores sprog skaber vores virkelighed, så det er et problem. Studier viser, at børn opfanger kønsnuancer i sproget allerede fra 2 års alder. Koderne indlejres og bliver en del af deres tilgang til verden. Og Danmark er desværre ikke det foregangsland, som vi tror, når det gælder ligestilling. Alle andre nordiske lande ligger i top 5, og vi ligger som nummer 23. Så når vores børn vokser op, bliver de fra helt små formet af et sprog, hvor de stærkeste har hår på brystet, hvor Folketinget har en formand, hvor 12-talspigerne lige skal slappe lidt af. Men hvad skal vi gøre ved det? Skal vi neutralisere sproget og gøre det kønsløst? Skal vi skændes om navnet på kager og slå hinanden i hovedet, når vi siger noget forkert? Nej. Vi skal skabe en samlet bevægelse omkring sproget. Sproget har altid udviklet sig, og nu kan vi som generation tage det næste skridt med teknologien på vores side. Derfor introducerer vi fælleskøn. Et lille stykke teknologi, der kan være med til at bringe sproget videre. Fælleskøn kan hjælpe dig med 3 ting. Et browser-plugin viser dig, hvis der er kønsbias i det, du læser på nettet. Du kan også tjekke din egen tekst for bias. Og du kan selv foreslå nye ord som erstatning for de gamle ord med bias. Vi kan ændre verden, hvis vi udvikler sproget. Lad os gøre det i fællesskab. Gå ind på fælleskøn.dk og hent et gratis plugin.